Hjælp! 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 Og hvem er du nu da? Jeg er tæskekonen. Jeg bor her. Vil du ikke nok trække mig ind det kan jeg da godt. Du må ikke give slip nu. Hør du? Hjælp! Nej! Jamen, det er jo farmandens hat. Må jeg få den tilbage? Det må du da godt. Jeg skulle alligevel flytte. Tak skal du have. Det her går jo godt. Nej. Hvor har du dog været henne? Vi var ved at blive nervøse for dig. Det siger du ikke. I skulle bare vide, hvad jeg har oplevet. Dag, farmand. Hvordan har du haft det? Hvad? Min hat? Har du fundet den? Ja, og jeg havde det så sjovt, mens jeg ledte. Det kan du slet ikke tænke dig. Næste søndag fanger jeg sikkert masser af fisk, du. Ja, bare du ikke falder i vandet. Er du allerede mæt? Ja. Hvad er der dog sket med din appetit, lille farmand? Ja, jeg er nødt til at smutte nu. Skal vi se. Han spiste ikke engang op. Nu ved jeg det. Vi har jo ikke noget syltetøj. Ja. Han ville naturligvis gerne have haft skovjordbærsyltetøj. Hvad var det? Jeg troede, jeg var alene her. Nej. Nej, ikke nu igen. Hvor er jeg henne? Det er også katten, så jeg krymper på den her måde. Et menneske. Jeg troede, der var mad. Jamen er det her, du bor? Jeg skulle ud og plukke skovjordbær, men... vil du ikke godt skubbe mig bag i lidt, hva'? Ja, hvis ikke andet. Sådan, og hiv og høj. Ja, det var godt. Tak skal du have for hjælpen. Nu går jeg og plukker bær igen. Det der klarer hun da vist aldrig, hva'? Ja, jeg elsker spætter. Ja, vi er ganske vidunderlige, er vi ikke? Vent bare, så skal jeg vise dig, hvordan en rigtig ekspert arbejder. Nej, hvor er hun dygtig, hende spætten deroppe. Nej, hvor det er flot. Nej. Er det dig, der er kødderkaj? Det kan du lige tro der, og du ser lækker ud. Nej, jeg smager noget så rædselsfuldt.
Det var tæt på, hva'? Tak, kan jeg få det op. Ja. Kom, find efter mig. Det var vist den forkerte vej. Tror du virkelig, vi kan klare det her? Bare tag det roligt. Jamen, han er der endnu. Godt stadig, hva'? Sikke en masse ballade for et sølle knurhår. Alle tider, nu fylder han oven i købet korn for mig. Det var dejligt. Ja, han ser så fuldstændig færdig ud. Han er også ved at blive lidt gammel, tror jeg. Yippie! Nu stak han endelig af. Lad os smutte. Jamen, hvad var det her nu? Nej! Hvad laver du så her? Jo, jeg skulle bare plukke skovjordbær for farmand. Det vil sige, min mand, han elsker skovjordbærsyltetøj, men så krympede jeg, og nu kan jeg ikke bære dem hjem. Og nu begynder det oven i købet at blive mørkt. Nej! Jeg kan bære dem for dig. Ved du virkelig? Det var sandelig sødt af dig. Og som en lille tak, så skal jeg klø dig bag ved øret. Det er dejligt, ikke også? Det kan du tro. Ja, det her bliver farmand nok glad for, kan du lige tro. Og nu kommer han lige, når det hele er færdigt. Dags, farmand, det lugter godt, ikke? Jeg har syltet skovjordbær. Det ved jeg, at du elsker. Så jeg har været en tur i skoven i dag. Nå, så nu er du i gang igen, kone. I gang igen? Levnede du måske ikke din mad i morges, fordi der ikke var noget syltetøj på bordet? Nej, det var skam på grund af min tandpine. Hvad? Ja, men nu er tandpinen heldigvis gået over, så nu bliver det dejligt med lidt aftensmad. Hvad får vi i dag? Se så for dækket det bord, for jeg er hundene sulten. Men der har været så meget at lave, så jeg har helt glemt aftensmaden. Har du ikke lyst til lidt syltetøj? Nej, det når jeg slet ikke. Jeg har masser at lave allerede. Det ved jeg godt, men fru Munter får gæster i morgen, så hun er nødt til at få det gjort i dag. Kan du ikke nok nå det? Gæster? Og hvad så? Hun bliver nødt til at vente til i overmorgen. Den sure gamle støder, det er også ikke til at holde ud. Jeg har jo allerede lovet fru Munter, at det skulle blive ordnet i dag. Hvad skal jeg dog gøre ved det? Ja, du har det godt, du der. Du ligger bare der og flyder hele dagen. Hvad med at få lavet noget i stedet for? Nu ved jeg det.
Det kan da ikke være så svært at male et hus. Det ordner jeg. Så, du der Vovse. Du giver mig en hånd, ikke også? Tag den her vogn op til fru Munters hus. Ej, lad nu være med at falde i søvn igen. Du har godt af at røre dig lidt. Kom nu. Op med dig. Jamen, goddag. Goddag, fru Munter. Jeg skal male huset for dem. Jeg er lige så god til at male som min mand. De kan lige tro, det tager bare et par timer. Ja vel. Er det møblerne der skal males? Ja, det er det godt nok. Så... Mine gæster kommer fra Paris, så de forstår nok. Bare rolig. Det ordner jeg. Så det må absolut laves ordentligt. Nemlig. Men kan du virkelig nå det i dag? Giv mig bare et par timer, så. Alle tider, så kommer jeg og kigger bagefter. Ja, gør de det. Så skal vi komme i gang her, du. Nej, Hovsa. Nej. Jeg er blevet lille nu igen. Jeg må gøre et eller andet. Jeg kan næsten ikke løfte penslen. Nej, hvad skal jeg nu gøre? Hvad i alverden skal jeg gøre? Hvad? Her er jeg. Her sagde jeg. Her er jeg. Herhenne. Ha. Her. Så fik jeg fat i det alligevel, hva'? Sådan, ja. Det var bedre. Ved du hvad? Hvad siger du til at lege lidt med malingen? Så kan vi se, hvem af os, der kan male møblerne. Det lyder da skægt. Du kan male bordpladen. Vi hjælper til her, venner. Det er sjovt, det her, kan I tro.